alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi fortælle lidt om, hvem jeg egentlig er. Hvem er jeg? Og hvorfor er jeg her? Og hvorfor er jeg YouTuber? Ja, jeg kunne godt lave Draw My Life, men det gør jeg ikke. Fordi jeg kan bedst lide at fortælle mig. Jeg laver dårlige jokes. Jeg kan bedre lide at fortælle mit liv. Og så er jeg heller ikke særlig god til at tegne. Jeg kunne bare spørge nogen, de kunne tegne. Jeg kender mange, der er gode til at tegne. Men det vil jeg ikke gøre. Fordi jeg synes, jeg ved helt sikkert, at de synes, det er kedeligere for mig at bare sidde. Men jeg håber virkelig, at I vil like, subscribe og sende videre. Please. Så vil det gøre mig vanvittigt glad. Okay. Jeg bliver født. Det ved jeg faktisk, at jeg bliver født i Helsingør. På sygehuset. Eller i Helsing, hedder det ikke? Jo, jeg tror det er Helsing. I Helsing på Rigshospitalet. Ja, der med den kæmpe lækre Peter Plys bamse. Der blev jeg født. Og så flyttede vi til Helsingør. Og vi boede i Helsingør i rigtig mange år. Jeg kan nærmest ikke huske det, fordi jeg var en meget lille knejt der. Og så der er måske et år, 2. Så bor vi der. Lige indtil det brænder. Fordi ja, jeg kom til at sætte ild til en bærbar. Den er ikke helt god. Så flytter vi så til et sted, jeg ikke ved. Og så flytter vi så til Helsing. Nej, ikke Helsing. Så flytter vi til Spanderup. Og lige. Nu er jeg lige tilbage. Der er jo livsproblemer. Nej, så flytter vi til Spanderup. Der er omkring 7-6 år. Så flytter vi så til Spanderup. Og ikke i Spanderup. Esrum. I et altså i Gribskov Kommune. Tæt på Græsted og alt sådan der. Fun fact. Hvis det er Judex, David Jager, han har gået på den skole, jeg går på. Og han har boet i Græsted. Fun fact, fun fact og fun fact. Ja, jeg har også fun fact videoer på vej, og det kommer der. Men så flytter jeg så til Esrum i et kæmpe gult hus. Altså det er super stort. Altså virkelig stort. Og vi har slet ikke brug for sådan et stort hus. Det tog 2 timer at rengøre huset. Der var... Nej, ved du hvad? Det har jeg glemt. Før det der hus, der var vi i et hus i Dronningmølle. Det hus, det var større end det i Esrum. Altså virkelig stort. Der var sauna, der var spa, der var et hus, der var bar, der var 6 soveværelser. Altså det var virkelig stort. Der var virkelig meget plads i haven. Så flytter vi så til ja, det er Dronningmølle. Og så flytter vi så til Esrum i det hus, jeg lige har forklaret om, det gule. Og for den væk, så fandt jeg lige ud af, når vi nu er flyttet derfra, fordi vi har ikke brug for øjeblikket, fordi kan vi lige se, ej, det kan vi ikke. Jo, der. Fordi vi har ikke brug for sådan et stort hus. Hvorfor skulle jeg brug for sådan et stort hus? Så flytter vi, men det kommer vi ikke til. Så nogle dage efter, så brænder, eller et år, eller sådan 2 år, 3 år, så brænder huset der. Det er altså ikke helt rask eller sundt, eller jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige lige nu, men så flytter vi så til byen ved siden af Esrum. Så lige det er min omvendt. Vi flytter til byen ved siden af Esrum i Spanderup. Ja, det var det, jeg skulle have sagt til at starte med. Jeg har nødt til en bums lige her. Det er svært for mig. Ej, det er det overhovedet ikke. Jeg kunne bare lade være med at få bumser. For en bums kan jo ikke vokse på en byld, så det må ikke være en bums. Men
så flyttede jeg selvfølgelig til... Hvor var det, jeg flyttede til? Jeg flyttede til her, hvor jeg er lige nu. Virkelig pænt. Look, this is... Wow. Super. Og jeg synes faktisk lige, skal ønske mig tillykke, fordi jeg har fødselsdag i dag. Nej, undskyld. Jeg har fødselsdag den 13. maj 2025. Så jeg ved godt, jeg er lidt speciel, og nu lukker jeg lige Maggie ind. Så skal du ind, Maggie? Skal du ind? Skal du ind? Sådan der. Så lukker vi lige Maggie ind, for det så ud til, hun gerne vil ind. Skal vi lige have et lille haul? Ikke mere haul. Det kommer snart måske. Hvis I like og subscriber, kommer det snart. For jeg har kun... Nu er der bare livsproblemer igen. Ha! Nej. Så flytter vi så til... Går klar? Så flytter jeg så til her. Og her har jeg det dejligt. Går på skole, hygger mig, har fødselsdag den 13. Har endda fået gave i dag. Det kommer der måske et haul af efter den 13. hvad jeg fik. Jeg tror i hvert fald ikke, vi kan slå gaverne sidste år. Det må vi jo få at se. For sidste år, der fik jeg en simpel pris billet. Det tror jeg ikke er så nemt at slå. Tror jeg? Det får vi at se. Nå. Men, og nu lever jeg et lykkeligt liv, så fik jeg lidt, og jeg bliver 11, skulle jeg sige. Og så har vi jo et dejligt liv, så jeg kan noget sige, det har været rigtig sjovt, så der ikke er noget at sige. Hej. Jeg er sgu træt. Og jeg skal på toilettet.